I vores digitale verden skabes der hver dag utrolige mængder information. Der er nogen, der påstår, at 90% af al den information, der nogensinde er skabt i verden, den er skabt inden for de sidste 2 år. Uanset om det nu er rigtigt eller ej, så er det i hvert fald rigtigt, at vi står midt i en informationseksplosion, som giver os nye muligheder, men også nye udfordringer. Du kender det sikkert fra dig selv. Mon ikke du har flere feriebilleder i dag, hvor de kan være i digital form, end du havde dengang du skulle bruge fysisk film og få billederne fysisk fremkaldt, hvis du overhovedet kan huske så langt tilbage. Og mon ikke også du har flere dokumenter i dag, hvor de kan ligge som digitale filer på din PC, end du havde dengang alting var på papir. Det er selvfølgelig ikke al den information, der skabes i digital form, der skal bevares for eftertiden langt fra. Men meget skal, for det handler jo ikke kun om feriebilleder på Instagram eller dine Facebook-opslag. Og hele samfundet er jo blevet digitalt. Og det betyder også, at den dokumentation, der er af, hvad der sker i de offentlige myndigheder, i forskningen, hos private organisationer, hos private virksomheder, det findes i dag i digital form. Det er klart, at det har betydning for os som samfund, hvordan vi håndterer bevaringen af den digitale information, så vi undgår at ende i det, som nogen har kaldt det demente samfund, altså et velfungerende teknologisk samfund, men hvor erindringen om, hvad der er sket, hvad der blev besluttet og på hvilket grundlag, gradvist forsvinder, fordi man ikke håndterer den digitale bevaringsudfordring. I forhold til at bevare digital information på lang sigt, så er der særligt 2 ting, man skal kigge på. Det ene handler om fysisk bevaring, det andet handler om logisk bevaring. Når det gælder den fysiske bevaring, så er det værd at tænke på, at de datamedier, vi bruger til at bevare informationen, de er ikke specielt langtidsholdbare. Og alle medier, uanset type, vil før eller siden miste data. Så vi kan ikke tage et databånd eller en DVD, lægge det på hylden og så regne med, at vi om lang tid kan tilgå de samme data igen. Udover at medierne taber data, så oplever man også, at teknologien til at læse medierne forældes. Det kan godt være, at data stadig er intakt på mediet, men man kan faktisk ikke læse det, for man kan ikke få adgang til den rigtige maskine til at læse data igen. Og selvom man kan læse data, så er det jo ikke sikkert, at man kan forstå dem eller overhovedet tilgå dem. Det er det, der handler om den logiske side af digital bevaring. En ting er, om data er bevaret fysisk. Noget andet er, om man har de rigtige programmer til faktisk at læse og anvende data igen. Måske har du selv prøvet at åbne et gammelt tekstdokument i et moderne tekstbehandlingsprogram, og har set, at det kan være vanskeligt at konvertere gamle filer korrekt til nye formater. Og problemet og udfordringen bliver selvfølgelig større, jo længere tid der går. Så vi skal altså sørge for, at data både findes på medier, hvor der ikke er sket datatab, og som kan læses med udbredt og tilgængelig teknologi, og at data findes i formater, som kan læses og præsenteres med brug af de programmer, som vi har til rådighed. For at løse de her udfordringer har Rigsarkivet valgt en bevaringsstrategi, som baserer sig på et migreringsprincip. Migrering betyder egentlig flytning, og i vores sammenhæng betyder det, at vi ikke bevarer data og dokumenter i den form, de er skabt. I stedet for, så skal de flyttes eller migreres til nogle få bestemte filformater, som vi vurderer er egnet til bevaring på lang sigt. På samme måde flytter vi løbende data fra en type medie til en anden, inden der sker datatab, og mens teknologien til at læse dem stadig er til rådighed. Vi bruger selvfølgelig også flere forskellige typer af medier og har alting i flere uafhængige eksemplarer. Strategien bygger også på et princip om, at digital bevaring skal ske systemuafhængigt. Det vil sige, at det skal være muligt at indlæse og forstå data, uden at man har adgang til det system, eller det program, eller den computer, hvor data i sin tid blev skabt. Den standardiserede bevaring betyder, at data
for mange forskellige IT-systemer og som blev skabt i mange forskellige programmer, kan blive bevaret og genanvendt på en helt standardiseret måde, så vi ikke behøver at holde liv i alle mulige forskellige programmer, maskiner og teknologier. Noget, som vil være en umulig opgave. Teknologien udvikler sig hele tiden, og derfor er det også hele tiden en opgave for Rigsarkivet at følge den teknologiske udvikling og tilpasse vores digitale bevaringsopgave, sådan at vi også for det digitale samfund kan være dem, der bygger bro mellem fortid, nutid og fremtid.